Ifølge Porter er der 4 overordnede kendetegn, som karakteriserer et lands konkurrenceevne. Produktionsfaktorer, beslægtede virksomheder og underleverandører, efterspørgselsforhold, firmastrategi, struktur og rivalisering. Og hvis vi starter øverst, så går firmastrategi ud på f.eks. den strukturelle konkurrenceevne, som vi har i Danmark, hvor der ligger mere vægt på kvalitet i stedet for mængde. Og det er det, der gør, at vi i Danmark har en god konkurrenceevne, fordi at vi fokuserer på kvalitet f.eks. inden for B&O, hvorimod et land som Kina ikke har strukturel konkurrenceevne, fordi de bare producerer i mængder. Så er der også rivalisering, hvor hvis du er flere udbydere om den samme vare, så gælder det om at lave det bedste til de billigste. Så det har selvfølgelig også noget at gøre med din konkurrenceevne. Hvis du går ned til produktionsfaktorer, så jo mere produktion du har, jo mere arbejdskraft har du også. Og hvis du har meget arbejdskraft, så er det fordi, at der er stor efterspørgsel. Og derfor vil det være let at sælge dine varer. Hvis vi går ned på beslægtede virksomheder og underleverandører, så består det af firmaets netværker. Og jo billigere en underleverandør kan levere til firmaet, jo billigere kan firmaet også sælge det videre. Derfor har det også en betydning for konkurrenceevnen. Og så er der statens lovreguleringer. Det har også en betydning, fordi i Danmark der har vi et højt skattetryk i forhold til andre lande. Det vil sige, at vi på grund af skatten er nødt til at sælge varen dyrere for at få den samme indkomst i forhold til andre lande. Så det har også noget at gøre med konkurrenceevnen. Hvis vi går på efterspørgselsforhold, så hvis vi har en høj efterspørgsel, så stiger prisen automatisk også på varer. Og så har vi til sidst tilfældigheder, som for eksempel en ny oliekilde. Det vil kunne reducere prisen på olien, for hvis du pludselig har mere olie, så kan du tillade dig at sælge prisen lavere, og det vil derfor gøre din konkurrenceevne bedre i forhold til andre lande. Hvis vi starter ned ved staten, så kan de komme med et lovforslag om, at det er gratis at få et høreapparat, når du bliver 60. Og det gør så i den øverste boks, at der kommer rivalisering. Hvis du siger, at du er 4 firmaer om at lave høreapparater, så kan man sige, at du bliver tvunget til at udvikle inden for høreapparater, fordi det gælder om at lave det bedste til det billigste. Og det gør også, at vi stiller os godt i udlandet, fordi at vi får en god konkurrenceevne, fordi at vi derfor har udviklet høreapparaterne, og derfor er længere fremme inden for høreapparater i forhold til udlandet. Og det gør så også, at produktionen den vil stige, fordi det er derfor flere, der skal have et høreapparat. Og så får vi også vores netværk hernede i bunden med, fordi at de skal levere materialerne til dem. Og det gør også, at vi kan tage en bedre pris for det i udlandet, fordi at vi har den strukturelle konkurrenceevne, hvor vi fokuserer mere på kvalitet frem for kvantitet.